Okay, alle sammen. Som vi kan se, starter vi nu med rackpulsen her. De er ikke en del af selve træning, men det var nogen, der valgte at putte ind ekstra, da jeg ikke har lavet dødløft her i et par dage. Så jeg tog her 3 sets, hvor jeg lavede pyramidesæt og tog ekstra vægt på hver sæt. Omkring 8-10 reps. Så går vi over til selve træningen, som er brystryg. Starter med en dumbbell press her, 40 repetitioner. Stille og roligt og kontrolleret. Og det er det vi kalder DTP sæt, hvor vi går hele vejen til 5 og op til 40 igen i repetitioner. Og her har vi så rygøvelsen, som vi supersætter med, hvor vi også kører 40 gange her. Her er det virkelig vigtigt, at man presser rygklæderne sammen, så det er ryggen, der gør arbejdet, latsen, og ikke ens arme og biceps. Over til bryst igen. Som sagt, vi kører supersæt her. Så vi kører over til bryst her 20 gange, jeg tror det er. Og som sagt, så når vi kører i satsene, det bliver hårdere og hårdere. Og her er vi nået til omkring 10 reps, og det begynder at virkelig at syre til i musklerne. Efter så gik vi over til bryst igen her, 10 repetitioner nu. Her der var 36 meget tungere end hvad den plejer at være, vil jeg sige. Men det er kun godt. Det er hele DTP, Dramatic Body Change handler om. Så gik vi over til 5 repetitioner, og der var desværre ikke noget håndvægt eller rows. Så her har vi lavet de 5 reps på en stang, som virker mindst lige så godt. Hvor vi så også lavede en bænk, men det kunne jeg så ikke optage, da jeg skulle have mine kameramand til spot mig. Som der står, så går vi hele vejen op til de 40 reps igen. Okay, så er vi færdige. Jeg håber I kunne lide træningen. Like, del, subscribe.